Altså, lægerne siger, at det er bedre, ikke? Min sygdom er blevet meget, meget bedre. Hvordan er din familie egentlig efter med det? Altså, det er jo selvfølgelig ikke sjovt. Min lillebror, han er ret påvirket af det, så han er meget hos hende. Så ja, jeg håber i hvert fald, at det bliver godt. Ja. Men min lillebror, han er helt klart mest modtaget af det. Ja, selvfølgelig. Det er jo opstået. Ja. Christian, hvad er det, du siger?